Mit den Makler Klaus Riskær få en plads på Christiansborg. For der er svindel helt ok, når du til toppen når. Riskær er godt nok kriminel, men på den fede mål arbejde sort gør dansken selv. Vi er i samme båd. Trods kvote kom og bilag sag, er lykke stadig ren. Så kan Klaus Riskær os en dag blive leder for vort land. Kurt Thorsen og Steinbach og for minister taburet, og Britta Nielsen bliver så ministeren for.